Hej så sammen, velkommen til Poms Korte. Det er ved noget tid siden, jeg har lavet en video, og den sidste video, jeg lavede, der snakkede jeg jo om, at jeg havde mistet mit arbejde, og var på udkig efter nyt. Jeg har fået nyt arbejde. Jeg har blevet ansat af Gonzo, hvor jeg har fået til ansvar at stå for Minecraft-serveren gonzocraft.dk eller play.gonzocraft.dk. En af de opgaver, jeg har derinde, det er blandt andet at sørge for, at tingene kører og bygge et modul dertil. Og sørge for, at tingene fungerer derinde. En anden ting, jeg har fuld gang med lige pt, det er jo angående GG-festival. Og der har jeg fået til opgave at lave et map, hvor vi skal konkurrere i. Og det har jeg så fået sat sådan lidt sammen med Dennis Gamer 605, hvor han har lavet en map, og så lige pt, så sidder jeg så i gang med at prøve at programmere det sammen. En anden ting, jeg er rigtig glad for, det er, at der er utroligt mange mennesker inde på serveren, som har vist stor interesse i det her, og det gør mig sgu lidt stolt, også når man kigger på nogle af de ting, folk bygger derinde. De er virkelig, virkelig flotte, ligesom de gutter, der, som I ser her bag mig lige nu. De er fuld gang med at bygge inde på serveren lige nu. Et kæmpe, kæmpe område. Og jeg tager virkelig hatten af for de drenge. Det er så flot, og det er detaljeret. Og det skal de have stor ros for, og jeg synes bestemt, at de skal hoppe ind på kreativ, ind på gunscraft.dk og prøve at se, om I kan finde plottet, og så se det byggeri, de har gang i, fordi det er virkelig, virkelig stort og flot. Altså, jeg har lang tid siden, jeg har set en, eller set nogen bygge noget, der er så detaljeret. Det er virkelig brav. Ja, ligesom så mange af de andre, der er byggerier, der også er derinde, der er rigtig mange flotte byggerier rundt omkring, men lige det her ene byggeri her, det er så stort og specielt. Og det er jo flere plots, der er sat sammen til et stort, de er jo en 3-4 personer om det her, og de har jo alle sammen nogle plots, som vi har mødt sammen til det her byggeri. Ellers så har det faktisk ikke så meget andet at sige, at jeg er travlt optaget med det her med Gonzo-projekt, og få styr på tingene herinde, og det er også en årsag til, at jeg ikke har fået lagt nogle video op så tid. Dog skal det siges, at vi runder snart de her 500 subs, og i min sidste video lovede jeg, at der vil komme giveaway på nogle Karambic knive. De ligger over i skuffen herovre, så bare roligt. Når vi runder de 500, så er der giveaway på en bunke Karambics. Jeg vil ikke fortælle, hvor mange stadigvæk. Det skal være en overraskelse, når vi runder de 500. Men I kan glæde jer, fordi der er en del. Men indtil da, vi ses.